kort og positioner er ikke, hvad de har været. I dag er GPS blevet så nøjagtig, at man er nødt til at tage kontinenternes bevægelse med, for at få de danske kort til at passe med GPS'en. På landinspektøruddannelsen på Aalborg Universitet arbejder vi blandt andet med at forstå kort og positioner. Det er godt for vores stakkel her, men også godt, fordi for eksempel selvkørende biler og anden teknologi kræver nøjagtige positioner. I øvrigt skulle vores kære skattejæger her have gravet cirka 2 meter længere mod nordøst. Vil du gøre en forskel?